det har været rigtig fedt at være afsted, sådan, selvom i starten, der tænkte vi lidt sådan, ah, hvad bliver det her lige for noget, fordi vi var de ældste, der var her, og sådan. Men alligevel, så når man har været her i et døgn, så begyndte man så, og sådan, at glæde sig rigtig meget til resten af ugen, fordi at det var bare så fedt at være her. Ja, jeg synes også, det var virkelig fedt, fordi de forskellige aktiviteter, der var her, der var noget for de helt små, men også noget for os lidt større. F.eks. mountainbike og sådan noget kajak, i dag vi var på stranden. Så ja, det har været rigtig sjovt. Og, Så det har også været fedt at være afsted sådan, sammen med familie, og få lidt mere familietid sammen. Sådan. Ja, fordi vi er kusiner, og vi er normalt ikke så meget sammen, men så har vi så valgt at tage på det her i en uge, og det har bare været rigtig fedt at være sammen med min.